Velkommen til Sportsmagasinet her på Sydfyn TV. I denne her udsendelse besøger vi en af de succesrige klubber, som ligger i Faaborg Midtfyn Kommune. Det er Broby Bueskytterklub. Og Christian H. Andersen, hvorfor har I den succes? Jamen, vi har en succes i klubben, fordi vi har nogle rigtig dygtige ungdomsskytter, som er begyndt at bevæge sig op igennem rækkerne, der har trænet i mange år nu. Og det afmærker sig i disse dage, hvor de lige har kommet hjem fra VM, hvor vi har haft tre skytter afsted. Så det har været en kæmpe succes for klubben at kunne udvikle sig til det. Fra at være 20 medlemmer for en 8-9 år siden til i dag at være 60 medlemmer, der giver os de muligheder. Vi har talentcenteret her i klubben, som gør, vi har mulighed for at kunne udvikle de skytter, der har mulighed og potentiale til at blive bedre. Og det har vi formået at gøre rigtig godt. Men hvad er årsagen til, at I er gået så kraftigt frem de sidste 8-9 år på medlemstallet? Jamen det er helt sikkert vores fællesskab i klubben. Vi har et fællesskab, det er mere end bueskydning. Vi er sammen om det, når vi har nede. Det udvikler os hver især. Det gør os bedre, at vi er så meget sammen om det. Vi har fået bedre lokaler, både indendørs og udendørs. Vi har haft god opbakning fra klubbens medlemmer til, at det kan lade sig gøre. Så det er nok grunden til, at vi er kommet så langt, som vi er i dag. Men udover at I har fremgang på mellemsiden i forhold til mange andre klubber, så er I også dygtige til at fostre de her unge mennesker til at blive rigtig dygtige bueskytter. Jamen, vi har jo, fra de starter i klubben, så har vi jo et trænerteam, der tager sig af dem til at starte med. Og over tid, så ser vi, hvem der vinder mere med det, og de får chancen for at blive dygtige. Og hvis de vil det, så er der gode muligheder for dem her i klubben. Vi rummer alle fra dem, der kommer for at hyggeskyde, til de helt hårde konkurrenceskytter. Men I har vel også nogle gode forhold. Nu er vi jo i gang med indendørssæsonen, så I har vel både gode forhold indendørs som udendørs. Ja, vi er rigtig gode forhold indendørs og udendørs. Vi har en stor rummelig kælder her, hvor der er plads til det, vi nu skulle kunne. Vi har et stort værksted, hvor vi kan ordne vores buer. Udendørs, der har vi alle de meterafstande, vi har brug for. Vi har et godt klubhus. Alt er nyt og moderne, så alt er i top forhold til faciliteter her i klubben. Men det er jo også godt, at I har nogle topskytter. Blandt andet Maja Jæger, som har været verdensmester. Det er vel også noget, der er med til at trække unge mennesker til? Ja, det giver da noget omtale i byen, at Maja er herfra, og alle kender jo Maja, fordi Maja er jo fra byen her. Så det har helt sikkert givet noget omtale igennem årene. Det er der ingen tvivl om. Men I må da også være en meget, meget dygtig klub, anset klub i Danmark, at I også kan få sådan et talentcenter. Jamen, det er vi jo helt sikkert også, ellers har de jo ikke valgt os. De så jo muligheden for at lave et samarbejde med os, på grund af, at vi har nogle gode faciliteter, vi ligger et centralt sted. Så og vi vil jo rigtig gerne det talentcenter også, og vi vil jo gå langt for, at det lykkes. Så det er nok grunden til det. De forskellige buer, I skyder med, det er vel nogle dyre buer. Er det sådan, er det en dyr sport for de unge mennesker at komme ind til? Det behøves ikke at være dyrt. Det kan koste alt imellem et par tusind kroner til 30.000 kroner for et sæt. Det varierer meget. Men når der så kommer nye medlemmer, som gerne vil prøve at skyde, kan de så låne i første omgang? Ja, vi har lånegrej her. Der er til at prøve alle buetyperne her i klubben, når man kommer. Mm-hmm. Har I så, udover mig og jer, som jo har gjort det fantastisk godt, og blandt andet har været verdensmester, har I andre nye, kommende, stærke unge bueskytter? Vi har jo Pil Munk Carlsen, og så har vi jo Rasmus Bramsen, som skyder her på Broby. Og det er helt sikkert to opkommende skytter, der er på vej. Og hvad kan du sige om Pil for eksempel? Jamen, jeg har jo selv trænet Pil tilbage for nogle år siden, og fra hun startede og til nu, der er jo sket en kæmpe forandring. Altså, det er vildt at se, hvordan skytter de udvikler sig over tid, når de især brænder for det. Og der er jo sket en kæmpe, kæmpe udvikling der. Hun har dedikeret rigtig meget af sin tid til bueskydning, og det ser man så resultatet af nu, efter de lige er kommet hjem fra VM. Og Rasmus er også et stort talent? Det må man sige. Han er så over fra Jylland af, man kommer her og skyder i Broby på grund af de muligheder, vi har. Og han har også udviklet sig ufattelig meget igennem de sidste par år. Det er så fedt at se den tid, de bruger på det, og det, de får ud af det. Og det er helt sikkert også en, vi kommer til at se mere til. Så det er måske også to skytter, som kan komme op på sejrskamling, også internationalt med årene? Det tror jeg på, at de kan begge to, ja. Det er jeg slet ikke i tvivl om.
Hvordan er det sådan at være formand i en bueskytteklub, som jeg sagde i Brugge? Jamen, det er jo en spændende opgave at være formand. Jeg har startet som næstformand for 8 år siden, tror jeg. Jeg snart ikke husker længere, hvor lang tid det er. Og så blev jeg formand for lidt over år siden, og det er jo næsten en stolthed efter det, man har været med til at opnå her i klubben. Så hvordan det er at være formand, det er meget frit. Det er masser af udviklingspotentiale, en god bestyrelse, der bakker op omkring udviklingen her i klubben. Så det er en fornøjelse at være formand i. Der er jo ikke så meget mediedækning på bueskydning. Hvad med økonomi? Er det noget, I kæmper hårdt med, eller har I en god opbakning? Vi har en god opbakning på økonomien. Vi har en sund økonomi her som klubben. Det er selvfølgelig dyrt for vores ungdomsskytter, når de skal ud og rejse. Der er meget selvbetaling. Der er ikke så meget hjælp fra forbundets side af der. Og der vil vi jo altid prøve at gøre så meget, vi nu kan som klub også, men midlerne er små til at hjælpe dem, hvad det koster. Så det er dyrt for dem, når de skal ud og rejse. Men som klub, der har vi det godt. Og selvom man er formand, så har man også selv tid til at svinge buen og så deltage i konkurrencer. Jamen, der er jo ingen tvivl om, selve skydningen, det er min største passion omkring det. Og jeg træner så mange dage, det er overhovedet muligt hver uge, minimum 3 dage som regel. Og jeg selv lige kom hjem fra et Danmarksmesterskab i 3D-skydning, hvor jeg blev nummer 1, så i noget, der hedder Bujer-klassen. Så nybagt dansk mester? Det kan man godt sige, ja. Tillykke med det. Jo, tak. 3D, hvad er det for noget? Jamen, 3D, det er, hvor vi skyder på dyr lavet ud af gummi, hvor man går rundt ud i skoven, for eksempel, og så skal man vurdere afstanden ud til dyrene, og så skal man skyde dem i de forskellige scorezoner. Så der er flere forskellige buetyper. Hvad er det for noget, I satser mest på her i Broby? Jamen, der er jo ikke nogen hemmelighed i, at vi er rigtig mange compoundskytter her i Broby. Det er en af vores spidskompetencer. Vi rummer alle buetyper, men compound, det er der, vi har de dygtigste skytter lige nu. Hvorfor? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Det har altid været det, vi kalder for en klub med compoundskytter. Det har været det lige fra jeg startede, var vi kun compoundskytter her nærmest. Så jeg tror bare, det er en ting, der er fortsat altid. At folk, når de kommer herned, og de kommer væk fra træningsbuen, som er recovery-buen, så ender folk med at gå over på compound. Jeg kan mærke på dig, at du er meget sådan, godt tilfreds med at være formand og være her i klubben. Hvordan ser du på fremtiden? Jamen, jeg ser egentlig fremtiden til, at vi stadigvæk har mulighed for at kunne udvikle os. Vi har stadigvæk plads til flere medlemmer og flere talenter her i klubben. Og vi har god opbakning fra kommuner og folk omkring os. Så jeg tror, vi ser en fremgang i Broby Buskelklub. Og I vil stadigvæk have en klub, som går hånd i hånd med flotte resultater, konkurrenceskytter, og også dem, der hygger, og så det sociale. Ja, det vil vi. Det er helt vigtige elementer af, at en klub den fungerer som en lille landsbyklub, som vi er. Det er, at der er plads til dem, der er her for at være sociale og for at hygge skyde, og så er der plads til dem, der dyrker konkurrence på højt plan. Det er lige vigtigt, det hele. Pihl, du er et af de store talenter i klubben her i Broby. Hvorfor valgte du bueskydning? Det var fordi min far han begyndte at snakke om, at han gerne ville gå på jagt med bue, og jeg havde ikke lige nogen interesse på det tidspunkt, så jeg tænkte, at jeg ville gerne prøve at skyde med bue, med det henblik, at jeg gerne ville gå på jagt, når jeg så blev 16. Også fordi jeg hedder Pihl, så synes jeg, det var lidt sjovt. Ja. Men altså, nu har jeg så droppet det der med jagt, og jeg synes ikke rigtigt, det er sjovt at skyde dyr. Og hvad er det så for nogle genre, du arbejder i inden for bueskydning? Jeg skyder på skive. Targetskydning, som det hedder. Og det er egentlig det, som er min store interesse inden for skydning, hvor man egentlig bare går ud og skyder nogle masse pile og får nogle point ud af det. Og så måler man, hvem der er bedst, kan man sige. Du er 17 år og et meget stort talent og klarer det godt, men var det ikke svært i starten at have med bueskydning at gøre? Jo, altså man kan sige, at i starten, der var det, jeg synes faktisk næsten, det var nemmere i starten, fordi der var ikke alle de forventninger til en, når man ikke, altså man havde jo ikke noget at skulle leve op til, der var det bare for sjov, hvor at, altså jeg synes, det er lidt svært nu, fordi man har så mange, altså man, når man har vundet før, så vil man jo også gerne vinde igen, og man ved, at man godt kan, så, altså så er der jo mange forventninger, fordi alle ved, at man godt kan, og så vil man også gerne klare det godt, så jeg synes faktisk, at det er sværere nu, end det var i starten. Det første rigtig store resultat, du opnår, det er vel som 13-årig? Ja. Som 13-årig, der vinder jeg udendørs DM, som er mit første DM, udendørs. Og jeg havde været til et halvt år forinden, der havde jeg været til indendørs DM, hvor jeg fik en tredje plads, mener jeg det var. Eller en fjerde plads, jeg kan faktisk ikke huske det.
men det gik, altså, det gik ikke særlig godt, og jeg skød ikke særlig gode resultater. Så jeg var helt vildt nervøs for min udendørs DM et halvt år senere. Men der gik det rigtig godt at skulle også op i en, hvad hedder det, guldfinale mod min største konkurrent, som jeg også var rigtig gode venner med på det tidspunkt. Og så vandt jeg så guld. Og det var i ungdomsrækkerne? Ja, selvfølgelig i ungdomsrækkerne. Ja, det var jo et stort resultat for dig. Ja, altså det var jo noget af det største på det tidspunkt, kan man sige. Og jeg synes jo også, altså det er en stor bedrift, jeg stadig tænker på nu. Fordi at, altså, oplevelsen var jo kæmpestor, når, altså første gang man vinder noget stort, det er jo en, altså, en stor oplevelse, kan man sige. Og så stillede du op ved senior DM i 2019. Det var helt anderledes at skulle op og dyste med seniorerne. Ja, altså der havde jeg jo også dystet mod seniorerne før. Og også til DM, men hvor det ikke var gået så godt. Og så har jeg bare, jeg skyder bedst indendørs, og så var jeg så til senior DM der, og så havde jeg bare en rigtig god dag og skød mod min største konkurrent, som også er ungdomsskytte på det tidspunkt. Og der vandt jeg så i en shoot-off, og så skulle jeg så skyde mod en af de bedste kvindelige skytter fra Danmark, som er så senior. Og der havde jeg jo slet ikke regnet med at vinde, så jeg gik bare ud og tænkte, at jeg skulle bare have det altså, bedste ud af det og hygge mig. Og så lige pludselig så var jeg bare foran og tænkte sådan, yes, og jeg havde jo intet at tabe. Men alt at vinde, kan man sige, så vandt jeg. Og altså, det var jo helt vildt. Og det var jo så i semifinalen, og så da jeg skulle i guldfinalen, der tror jeg lidt, at nervøsiteten er tober. Fordi jeg skulle skyde mod, altså hende, der ligger nummer et på verdensranglisten lige nu, af alle i verden, altså, hvad hedder det, senior. Så der tror jeg, at nervøsiteten den tog lidt over. Og det, altså, det var også ligegyldigt, for jeg synes, at det var en kæmpe bedrift at bare have vundet, hvad hedder det, semifinalerne. Ja, og få sølv ved seniormesterskaberne. Ja. Hvad har så de bedste resultater været for dig her i 2021? Altså de bedste resultater, de kom jo efter, at jeg kom på landsholdet i foråret, ungdomslandsholdet. Så var jeg blevet udtaget til VM, ungdoms-VM her i Polen. Og så kom de gode resultater egentlig herefter, kan man sige, hvor jeg vandt her i midten af august. Der vandt jeg 5 guldmedaljer ved Fynsmesterskaberne og 3 guldmedaljer ved Danmarksmesterskaberne for ungdom her i slutningen af august. Så de gode resultater er kommet efter VM. Men det er vel også sjovt at deltage ved verdensmesterskaberne sammen med en masse nationaliteter, hvor du for øvrigt også var den bedste kvindelige dansker? Ja, altså det var jo en kæmpe oplevelse, både altså skydningsmæssigt, fordi man ser folk fra hele verden, kan man sige. Og selvom at jeg ikke fik nogen medalje, så er jeg jo stadig, altså jeg er så stolt af, at jeg bare overhovedet kom med og nåede så langt til at kunne komme med. Men også det sociale, at man er på tur med landsholdet, og man tager afsted uden mor og far. Så altså, det var en kæmpe oplevelse, som jeg altså, aldrig kommer til at glemme. Du nævner både udendørs og indendørs bueskydning. Hvad kan du bedst lide? Jeg kan helt klart bedst lide indendørs, fordi der er ikke altså, vindforhold. Jeg er ikke lige den store udendørs, det udendørs menneske. Så når det regner og blæser og sådan, her, og sådan noget, som det gør udendørs, så synes jeg altså, det er federe at stå indenfor i t-shirt og bare kan stå og skyde en masse pil af. Kræver det mere teknisk, når man er udendørs? Det er jo lidt, altså der er lidt blandede meninger. Man kan sige, udendørs, der er der lidt flere forhold, der spiller ind, som gør, at man skal kunne stå i det. Hvor at indendørs, der er det lidt mere, altså der skal man måske skyde hver gang. Så jeg vil måske sige, at indendørs, det er lidt mere psykologisk, fordi at man ved, at man godt kan. Hvor udendørs, der er der mange andre forhold, der kan spille ind. Men jeg tror, der er mange blandede holdninger til, hvad der altså, kræver mest. Hvad er det, der er så godt for bueskydning, siden du bliver ved? Jeg tror, at det er, at man står alene med det. Jeg er ikke så god til at være en holdspiller, kan man sige. Jeg har det nok med at skyde skylden på mig selv. Hvor at det kan man gøre, når det er bueskydning. Og det har jeg lært her på bueskydning. Hvis man står på et hold, så er det bare... Altså selvfølgelig skyder man skylden på sig selv, men hvis man står på et hold, så kan man også bare meget nemt skyde den over på andre. Selvom man godt ved, at det er ens egen skyld, og det kan man bare gøre, når det er bueskydning, fordi det ikke er et holdspil, kan man sige. Du er kun 17 år. Du har masser af medaljer allerede nu. Hvor har du dine styrker? Jeg tror, jeg har mine styrker lige nu mentalt, fordi jeg arbejder rigtig meget med det mentale. Igen, det der med, det er en alenesport, så det kræver også rigtig meget mentalt. Så jeg tror, mine styrker er helt klart psykologisk og mentalt der, fordi jeg er ikke altså, den stærkeste. Så og man siger, at 70% af skydningen sidder i hovedet, så det er også der, jeg egentlig fokuserer mest på at træne. Det er mit hoved, fordi når jeg kan hovedet, så skal den anden nok komme, og det er også, altså det er jo kommet, kan man sige, så det er nok mest hovedet, som er min styrke, kan man sige. Er der så noget, du skal være meget bedre til? Ja, altså jeg synes faktisk lidt, at både altså hovedet, det der med det mentale, det er både min styrke, men det kan jo også være en svaghed. Så jeg tror, at hovedet, det er egentlig både en styrke og svaghed. Der er ikke så meget
hvis man ikke har, hvis man har en rigtig dårlig dag, så vælter alt det andet også. Altså så vælter teknikken også. Så jeg tror, at det er bare altså sådan det psykologiske, som er det vigtigste, som også er både ens styrker og svagheder. Som sagt, som 17-årig, du har allerede flotte resultater. Hvad er sådan dine forventninger og mål med din bueskydning de kommende år? Altså jeg har i hvert fald nogle klare forventninger om, at i 2022, hvad hedder det, der vil jeg gerne til Europamesterskaberne i Slovenien for indendørs. Og så stiller jeg så op i ungdomsrækkerne på det tidspunkt. Og så vil jeg også rigtig gerne til EM udendørs for ungdom, som også er i 2022. Og så næste gang, der kommer VM, som jo så først er om 2 år, der vil jeg også rigtig gerne med der. Så måske bare så mange udlandsstævner som overhovedet muligt, tænker jeg. Der er jo en plakat, der hænger her på væggen af en af medlemmerne. Det er Maja Jæger, som også har været skytte her i klubben. Hun har været blandt andet været med ved OL. Er det noget, du tænker på? Jeg kan faktisk ikke komme til OL, fordi jeg skyder med compoundbue, og det er ikke en OL-disciplin. Jeg håber, at den kommer på OL på et eller andet tidspunkt. Og så vil jeg også gå efter det, kan man sige, OL. Men lige nu er det ikke noget, der er inden for rækkevidde, på grund af, at det ikke er på OL-disciplin. Så er det nok mere verdensmesterskaber og sådan noget, man gerne vil vinde, kan man sige. Rasmus Bramsen, du er også et af de store talenter, man har her i Broby. Hvordan kom du i gang med den idrætsgren? Jeg var på et jagtmesse, fordi jeg kom ud fra en stor jagtfamilie. Og der var en buemand. Så fik jeg en bue efter et stykke tid, og så har jeg skudt mod bue i de sidste 8,5 år. Hvad er det, der er så godt? Det er en individuel sport. Jeg er meget individuel. Jeg kan se resultatet lige snart jeg ændrer noget. Og det er ikke, jeg brænder bare for det. Har det ikke været svært i starten at skulle manøvrere med sådan en bue? Jeg vil gerne sige jo, men nej, det synes jeg ikke. Ja, de passer bare perfekt til mig. Hvis der er andre drenge, som skal lære bueskydning, skal man være tålmodig? Er det en vanskelig sport at gå i gang med? Det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige, hvis du vil det, så kan du alt jo. Så det kan de godt nemt. Hvornår begynder du at få det første rigtig flotte resultat? Start 2017, hvor jeg skyder en Danmarksrekord, der aldrig kan slås, hvor jeg skyder makspoint. Og hvad var det i? Det var indendørs 12 meter i aspirant. Og hvad er det for noget? Det er den fjerde yngste aldersklasse. Lige nu er jeg junior, som er det sidste, før man går op og bliver senior. Hvordan kan det altså gøre, at du siger, at den kan aldrig blive slået? Det er fordi det er 150 ud af 150. Det er max indendørs. Så vi var 4, der prøvede på at slå den, og jeg var ham, der tog den dag. Og det giver vel også sådan et resultat, der giver yderligere motivation inden for sin egen sport? Helt klart. Det var det, der fik mine sponsorer til at komme og ja, rigtig starte karrieren op. Jeg ved, at du er så dygtig. Det har også bragt dig til verdensmesterskaberne. Det er vel også meget rart at komme ud og konkurrere med mange forskellige nationaliteter? Helt klart. Jeg var afsted i 2018 med ungdomslandet for første gang, og VM var et mål siden starten af året, og det var fantastisk. Vi havde et rigtig godt hold og nogle gode venner at skyde med. Selvom du ikke så gammel endnu, kan du så hamle op med de andre konkurrerende fra nær og fjern? Det vil jeg sige, at lige nu ligger jeg nummer 4 i Danmark og på seniorrækken, og udenlands klarer mig ganske udmærket, så ja, det går godt. Er det ikke noget med, at du blev omkring de her 15-17 stykker ved verdensmesterskabet, men det er jo et pænt resultat, vel? Jo, jeg bliver nummer 17 individuel, og vi hold, der bliver vi nummer 4, så vi kan ikke klage over, hvordan det gik den til VM. Hvad er så din næste store mål? Til næste år der har vi indendørs EM og udendørs EM, så det regner jeg med, at jeg skal med til og få det klart godt. Du kommer fra Vestjylland, og vi står i Broby. Hvorfor udøver du din sport i Broby? Jamen, det er en god klub at skyde i. Jeg manglede jeg træner ikke i klub rigtigt, jeg skyder derhjemme med private faciliteter, men mange klubber kunne skyde for. Og de har nogle stærke skytter, så vi kan stille godt hold, og vi klarer det rigtig godt. Og der er vel også gode instruktører og trænere her? Helt klart, og vi har rigtig gode faciliteter. Hvad er du rigtig god til inden for din sport, og hvad du skal blive bedre til? Jeg er rigtig teknisk god. Nu skal jeg arbejde bare på at få hovedet med, og hele tiden være på. Og hvad er sådan dine forhåbninger og mål med din sport inden for bueskydning? Jamen, her i min ungdomstid til U21, der vil jeg gerne vinde noget individuelt i udlandet. Så jeg regner med at
næste år regner med, at det skal ske. Hvor meget tid bruger du på at dygtiggøre dig og blive en rigtig dygtig bueskytte? Jeg skyder 6 gange om ugen, og så har jeg styrketræning 6 gange om ugen. Så det er ikke bare med buen hele tiden, det er også i styrkerummet? Det er det. Jeg løber 3 gange om ugen og styrketræner 3 gange om ugen. Så der er jo ikke ret meget fritid, hvis man så også skal lave noget andet? Nej, men mine venner er inden for det her, og mine arbejdsgiver hjælper mig med det, og jeg synes, det fungerer fint. Patrick Laursen, du er jo træner her i Talentcenteret i Broby. Men for at have sådan en stilling, så skal man jo selv kunne være god til at dyrke bueskydning. Og du har jo også mange flotte resultater fra sin tid. Ja, jeg har været rimelig aktiv inden for compoundskydning også. Hvor jeg har vundet VM, jeg har vundet World Cup Stage, jeg har vundet et par stykker med World Cup Stage i hold. Og vundet EM både på senior- og ungdomssiden. Og hvad er det, der skal til for at opleve en god skytte? Jamen, der skal være noget talent selvfølgelig, og så skal der være noget med, at man gerne vil arbejde for det. Og kunne sætte weekenderne fra til at tage til stævnet, for det er ude til stævnet, man lærer det meste. Og så skal man selvfølgelig også have et drive i sig til at træne. Et drive til at træne, og det er jo ikke bare med buen. Der er også nogle andre ting, der hører til. Styrketræning måske i god form? Rigtig meget konditionstræning er en god ting at have, når vi skyder ned sydpå, hvor vi skal stå en 4-5 timer i 40-50 graders varme og være koncentreret hele tiden, så det er altså vigtigt at have en god kondition. Og pulsen skal være i orden, og derfor også i god træning? Ja, man skal lige kunne trække sig lidt selv ned og lukke sommerfuglen ind i en pose ned i maven, så man virkelig kan performe. Hvorfor er det sådan, at vi her omkring Broby finder mange, mange dygtige unge talenter? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvis vi vidste, så gjorde vi noget mere i det. Så fik vi det udbredt til hele Danmark, men vi har haft rigtig mange gode efterhånden. Så vi leder efter, hvad det er, der gør det, men nyder bare, at vi er gode her. Men når du kommer som træner, det er vel også nogle gode fysiske rammer, I har til at dyrke sporten? Det er jo en helt fantastisk lokale, der er blevet lavet hernede fra den side, hvor vi var op i selve hallen, hvor der kun var træning 3 gange om ugen til, at vi kan komme og gå, som vi vil her. Det er virkelig noget, der kan komme til at gøre en forskel. Og der er også nogle gode baner udenfor og udendørs. Er der stor forskel på indendørs og udendørs i bueskydning? Nej, der er ikke sådan, hvor man er... specialist inden for indendørs eller for udendørs. Der er kun med, hvis man bedre kan lide at skyde indendørs, eller man bedre kan lide at skyde udendørs. Men det er sådan set samme princip det hele, så hvis man er god til at skyde en bue, så er man både god inden og ude. Kan du tage os lidt mere ind i, hvad skal en skytte gøre fra, at man går klar til at skal sende en pil afsted, til den er sendt afsted? Altså hvad foregår der både mentalt og fysisk? Jamen mentalt så en af de fordele, man kan have, det er, at man kan koble sig helt væk fra bueskydning, når man ikke står ude på skydelinjen. Så når man går ud på skydelinjen, så går man ligesom ind og finder sit mindset, hvor man er virkelig klar til at lave sit gode skud, som man har trænet derhjemme på træningsbanen. Og så er det simpelthen bare ud og gøre de bevægelser, man står og øver. Og det er jo bare repetition det hele jo. Så det er virkelig det, der gælder om at kunne finjustere det, man står og laver hver dag. Og hvad er det for nogle bevægelser? Jamen, det er jo meget, vi har fokus på, det er at lave det rigtige træk, hvor vi for mange, de tænker, eller det er nok ikke så mange, fordi folk tror nok, man har en fingerlap, eller fingrene, man står og skyder, men vi skyder med compound, med release, og der laver man noget, der hedder et rygtræk. Og det er simpelthen, hvor man har en knap, der skal gå af, og den bevægelse laver man sådan set ved, at man vrider i fingrene, som kommer om fra ryggen af, og så får udført det. Og når man begynder at kan det, så er man nået et godt stykke. Hvordan sigter man? Jamen, man har på compound, der har man et lille pip i strengen, hvor der er et lille hul, og så har du et sigtekorn. Det er ligesom, når du står og skyder med gevær, hvor du har, hvad hedder det, korn og kave eller sådan noget. Så du har de to fikspunkter, som du kigger lige igennem. Og så er der lidt forskelligt med, hvor stort hul du vil have, og hvor stort scope der skal være, og hvor meget forstørrelse der skal være i scopet. Så der er mange, mange perspektiver, man kan optimere på. Lige så snart pilen er sendt afsted,
kan skytten så fornemme, det er godt det her, eller det var ikke så godt? Det ved man lige med det samme. Og der er også mange, der tænker, åh, den sigter måske lige lidt for lavt i det gule, så prøver man lige at hive buen lidt opad, selvom pilen den er 10-15 meter væk fra en. Nu er der en del skiver her i lokalet. Er der nogle bestemte ting, man sådan sigter efter? Altså, det er inde på krydset. Mm-hmm. Helt ind i midten. Så det er det eneste sted, vi skal sigte. Det. Der lever også noget mentalt, når man er ude og konkurrere. Tænker man på sig selv, eller tænker man også på naboen, der skal til at skyde os? Vi tænker på os selv, men vi er en sport, hvor vi er rigtig gode venner alle sammen. Så man tænker ikke på sin modstander som en konkurrent, men stadigvæk som en konkurrent ven, fordi at vi snakker sammen alle sammen, så det er en rigtig positiv stemning, der er, når vi er til stævner og sådan noget, og alle folk hjælper hinanden, og så det er virkelig dejlig atmosfære, der er, når vi både træner og når vi skyder. Du træner Rasmus Bramsen. Hvad vil du sige om ham? Han bliver dygtig. Han har rigtig godt mindset for det her, og arbejder knaldhårdt hele tiden, så hvis han fortsætter den gejst og kan holde skruen i vandet, så kunne vi godt se ham på scenesiden om nogle år. Hvor halter det lidt med ham, og omvendt, hvor har han styrkerne? Hans handicap, det er mentalt, fordi at nogle gange så vil han det gerne lidt for meget, og så kommer man til at lave nogle små fejl, hvor man kommer til at stå og sigte lidt for meget, så skuddene bliver for lange og sådan noget. Det arbejder vi en del med nede til VM. Og faktisk fik en god positiv feedback på det, så nu ved vi, hvad vi skal arbejde med for at få det sidste stykke. Så du sørger for både det tekniske og også det mentale? Ja, allround. Hvor langt kan Rasmus nu? Han kan godt tage en senior VM-medalje i holdskydning i hvert fald. Hvis han kører den udvikling, vi har kørt her de seneste 2-3 år, så er der også mulighed individuelt. Og så er der 17-årige Pil. Hvad siger du om hende? Jamen, det er jo også rigtig spændende skytte, vi har, fordi at hun er jo en af de få dameskytter, vi har efterhånden, så hun går også nå rigtig langt. Inden for dameskydning på scenesiden er kun gået en vej lige inden for de seneste år, så konkurrencen er blevet lige så hård der. For hvis man går 10 år tilbage, så var det meget svingende resultater bare på damesiden, men dameskytterne er altså begyndt at skyde sig godt som herren efterhånden. Og hvor har hun sine styrker? Jamen, det tror jeg faktisk lidt, hun har på det mentale. Hvor de er lidt modsætninger af hinanden. Hvor at hun er lidt mere på med, hvad hun kan og hvad hun halter med. Så hun virker til at være i et godt selvværd for sig selv. Du har været på landsholdet mange gange, og du har store resultater, som vi startede her interview med. Det må også være rart for dig at arbejde med sådan nogle unge talenter. Det er jo super fedt at kunne give noget af sin erfaring videre, man har samlet sammen her over en årrække på 20 år, jeg har skudt, ikke? Så det er virkelig fedt at kunne ligesom være ude til de store stævner, og så føle, at man kan give dem noget, de kan bruge. At de ligesom kan rykke sig på, at man bare har været ude og prøve det før. Med besøget hos de dygtige talenter i Broby Bueskytteklub skal vi til at afslutte sportsmagasinet fra denne gang. Vi er klar med et nyt af slagsen igen i næste uge. Hermed siger vi tak for nu. Kan I have det godt og på gensyn.